Rosa går ind og siger, at alle mennesker siger, at samfundet accelererer. Men hastigheden i teknologien. De forklarer ikke hvorfor. Og så siger Rosa, jamen prøv nu at se her, vi har noget, der hedder teknologifaktor. Den accelererer, det er vi alle sammen enige om. Den accelererer som bare fanden, så kører vi den her vej. Så siger de, hernede, der har vi et nutidsrum, og et fortidsrum, og et fremtidsrum. Hvis de erfaringer, man har i fortidsrummet, eroderes meget hurtigt, det vil sige, at vi ikke tror på dem. Det vil sige, at folk ikke tror mere på deres uddannelse. De tror ikke på det gruppearbejde, de har haft på RUC. De tror ikke på det ene eller andet. Og hvis de så ikke ud fra det der kan danne realistiske mål i en fremtid, jeg tror på, hvis jeg laver det her projekt, så får jeg et job. Jeg tror på sådan og sådan. Så siger Løbe, så bliver det her rum vanvittigt smalt. Det bliver næsten uden refleksion. Han siger, når de her rum bliver smalle uden refleksion, så går vores culture world over og bliver bare events. Det bliver manden, der ikke passer sine børn, men køber en eventpakke til fødselsdagen med en tryllekunstner, betaler sig fra. Så bliver fødselsdagen en fin event. Men den bliver ikke kulturelt sammen overhovedet i hans liv, fordi de børn kunne lige så godt have fået den event af naboens mand, hvis han havde betalt den. Når det her bliver fragmenteret, så kommer der et krav op mod teknologien om at yde hurtigere og hurtigere service. Man skal flyve til flere og flere konferencer, man skal deltage i mere og mere. Og så kører accelerationsmodellen, siger Løbe. Og det han så forklarer, det er, at han siger, at det eneste sted, den kan stoppes, det er her. Det er ved at pludselig give folk nogle modeller, hvor de får tro på bagrummet, så får de et stort reflektivt rum, og så får de et sikkert fremtidsrum. Så bliver det her ikke en event, så bliver det en sammenhængende situation i et menneskeliv. Og så behøver du ikke at accelerere voldsomt. Og hvem havde lavet det system der? Den der model, han hedder Rosa. Han hedder Rosa, og han bygger på det. Selve modellen her, altså artiklen, en, der hedder Lübbe, det er en tysk filosof. Og den, der har lavet denne her tankegang og udskrevet den, han hedder Søren Kierkegaard. Det er Sørens doktorafhandling.